Godmorgen Aarhus, og hold nu fast, hvor er det blevet koldt. Men vi har altså fået en suveræn gave, simpelthen skænket af naturen. Og det er nemlig en overdådig mængde, allerede nu, starten af februar, stimlet af rovn. Vi laver suveræn tilbud, der var masser af mængde på auktionen i går, så vi kører 100 gram stimlet af rovn, renset vægt, 29,5. Der skal altså drikke champagne til. Ses vi? Ja, det gør vi. Hej.